Jeg har altid syntes, det er spændende at se, hvordan en virksomhed kører bag ved facaden. I dag har vi besøgt HKS Camping Shop, og jeg vil gerne vide, hvad der foregår bag skærmen, bagved der, hvor folk køber alle sine campingting. Og Bo, du står jo for meget af det daglige her i HKS. Og vil du vise mig, hvordan det foregår? Det tror jeg vel. Man kan sige, for at det fungerer i en campingshop, så skal man have nogle kunder ude ved computeren, som bestiller nogle varer. Og der har vi jo selvfølgelig et system, som gør på vores hjemmeside, som når de går ind og bestiller, jamen, så kører det derefter. Så kommer det ind til os, og det kommer så ind i vores EDB-system, hvor vi trækker ordren ind hver dag fra morgenen af, når vi kommer. Sådan vi kan gøre klar til, at det kan blive sendt samme dag. Det vi gør, det er, at vi har et program, der hedder C5, som vi trækker alle ordrene ind i. Det vi gør, når typisk mig, der trækker den ind om morgenen, det er, at vi tjekker hver ordre, ser hvad det er, om der er noget, der er i restordre. Det vil sige, så kan vi få det bestilt med det samme. Vi har en mulighed for at maile til kunden og sige, det her det er desværre i restordre, det kommer først i næste uge eller ugen efter. Så kunden ikke skal gå og vente på, at det ikke kommer. Hvis tingene er i restordre, skal man så betale forsendelse 2 gange? Nej, det skal man ikke. Man skal ikke betale forsendelse 2 gange. Det er sådan, at får vi en vare, eller får vi en ordre fra en kunde, og de ringer til at sige, at vi har brug for den her vare, og der er en af varen, der er i restordre, jamen så sender vi det, de skal bruge. Og når den resterende den del, der er i restordre, kommer hjem, så sender vi den. Der er ingen ekstra forsendelsesomkostninger på for det. Samtidig med, så gør vi det, at vi hæver faktisk først pengene, når vi har sendt den sidste del af varen. Okay. Så, og det er jo en god sikkerhed at have. Ja, og det er egentlig primært, netop som du selv siger, det er sikkerhed for kunden også. Fordi så er de sikre på, at så får de alle varen. Men Bo, nu sidder du jo her og trækker varen ud om morgenen. Men du er ikke den eneste, der er her? Nej, altså jeg har en kollega mere, der sidder her på kontoret. Og så har vi så en, der går i vores pakkeri, som hedder Per. Og det er, vi kører egentlig rimelig tæt om det her. Så vi ved meget hver især, men al den viden, vi har, den deler vi også med hinanden, sådan at folk er nogenlunde bevidste om, hvad sker der egentlig på vores hjemmeside. Men tilbage til ordrene, ja. Tilbage til, hvordan det teknisk fungerer det her. Ja, når vi skal trække ordrene ind, det er, at vi går ind i vores system, i vores C5, og der har vi noget, der hedder en massekonvertering af alle ordrene. Og når vi trykker på den, jamen, så trækker han egentlig ordren fra vores EDB, dem der leverer vores hjemmesidemodul. Der trækker han ordren fra os over i vores system. Og det der egentlig sker, det er, at så har vi nogle muligheder for at tjekke, fordi det er der, at den fortæller, hvis der er en vare, der eventuelt er i rest, eller den går i negativ. Hvis kunden har bestilt mere end 1 eller 2 eller 5, og der måske kun har 4 tilbage. Når den så har gjort det, så printer vi en liste ud, hvor vi har alle ordrenummeren på. Og det man kan sige, det er, den liste, det er sådan en som den her. Og det vi så egentlig gør, det er, at vi tager egentlig det ordrenummer, der kører efter, fordi det er kædet sammen til det ordrenummer, kunden har fået. Og der skriver vi simpelthen de der en pakkeseddel ud, som vores forsendelser, de simpelthen pakker varen efter. Okay. Så og der har jeg så alle oplysninger på kunden, ja. Og vi gør så det, vi går ind og kigger i linjen og siger, hvad er det kunden han har bestilt. Ja. Det gør vi uanset om det er en ordre, som vi ved, der er ikke noget i rest, det er ikke det, der bliver oplyst, men mere også fordi, så kan vi, der sidder på kontoret, hvis vi har for travlt, vi ikke kan nå ned og hjælpe med at pakke, så har vi også en fornemmelse af, hvad er det her egentlig, der bliver solgt. Samtidig med, at vi kan holde lidt øje med, hvis der er noget, som vi kan se, der kommer langt ned i beholdningen, som vi ved, jamen, så skal vi have bestilt noget mere. Men nu har vi så en ordre, ja. Og den skal vi jo så arbejde videre med. Den skal vi arbejde videre med, så der skriver vi en pakkeseddel ud. Ja. Og den kommer sådan set over i printeren, der ligger lige herovre bagved herovre. Ja. Det skal jeg flytte mig, nu sidder jeg jo ligesom lidt i vejen. Der kommer en ordre ud ligesom det her. Ja. Hvor igen med faktureringsadresse, leveringsadressen, jamen så tager vi egentlig de sedler med ned til vores forsendelse dernede, hvor han så kan gå i gang med at finde varen og hjælpe med at pakke. Okay. Vi gør så det, hvis vi kan se, at der er rigtig mange ordrer. Og vi ved, at det her det er store ordrer, det er små ordrer, det er mange forskellige. Nogle tager ingen tid at pakke, andre de tager noget længere tid at pakke. Så giver vi som hoved en hånd med, okay. Sådan at
vi kan nå at få varen ud den samme dag. Ja. I har også en regel omkring, hvornår hvis ordrene kommer ind inden klokken et bestemt tidspunkt. Jamen altså, er de inde i vores system inden 12, så ved vi, så kommer de ud samme dag. Altså, de kommer afsted samme dag, hvis I kunden skulle gerne have det dagen efter. Men vi gør så det lidt løbende også og tjekker, om der ligger nogen, fordi kan vi nå det, jamen, så tager vi dem med os. Men 12, det er deadline. Men nu skal vi jo pakke nogle af de ordre, du har der. Ja. Det vi egentlig gør, det er, at Per, som er hovedregel, altid får alle de pakkesedler her. Og så er han egentlig lynhurtigt til at finde det. Lige så stille og roligt finder alt varerne, så pakker vi simpelthen. Okay. Så, Jamen lad os gå i gang. Ja. Se, nu har vi jo sådan en som den her. Ja. Servicesæt og salatsæt og vandkander. Ja. Og det er egentlig det, vi går lidt ud fra, så finder vi de varer. Okay. Og det vi som hovedregel gør, det er, at vi finder så mange varer som overhovedet muligt, inden vi begynder at pakke med papkasser. Okay. Men luftmadrasser, alt sådan nogle ting. Ja. Så, men vi kan lige prøve at tage den her. Jamen, vi tager den. Jeg er med. Og du ved jo lige præcis, hvilke reoler alting står på. Ja, sådan mere eller mindre jo. Men altså, det er jo klart, at vi flytter rundt ligesom alle mulige andre. Det er noget luftmadras derovre i hvert fald. Så skal vi op og kravle. Nu er jeg jo ikke den største, jo. Så kan jeg jo tage imod hernede. Så jeg er jo nødt til at skal have fat i stiger og alt sådan noget. For at kan nå det hele. Og jeg tror nu også, det er de færreste, der kan nå deroppe. Og det er. Så har vi egentlig bare fundet den vare. Ja. Det vi så egentlig gør... Og det var det eneste på den seddel, der skulle... Det er det eneste, ja. Okay. Og så skal man jo finde en kasse, der pakker. Eller tager jo flere pakkesedler, eller... Jamen, vi tager egentlig flere pakkesedler ad gangen. Okay. Hvor smart. Fordi så lægger vi dem bare op i. Ja, det kan jeg godt se. Det er smart. Fordi så ved vi sådan nogenlunde styr på, hvad det er. Ja. Det, der sker også, når vi pakker dem sammen, det er vi selvfølgelig dem, hvis vi er flere hernede, og der er en, der finder varen, og der er en anden, der står og pakker. Når vi så begynder at pakke, så løber man lige hurtigt tingene igennem og siger, at de er her alle sammen. Ja. Sådan lidt en dobbeltsikkerhed for, at de ting, der kommer ud, det er jo smart. Det bliver fundet. Og så har vi sådan noget som det her tøjklemmer. Ja, det er nogle små ting der. Det er små ting, og det er der faktisk en sjov historie med til. Okay. Fordi det viste sig på et tidspunkt, vi solgte utrolig mange tøjklemmer. Og vi kunne ikke forstå, hvad folk brugte alle tøjklemmerne til. Det viste sig, at vi var kommet ind på noget, der hedder skolekom. Okay. At det blev brugt til en speciel indlæringsmetode i folkeskolen. Okay. Og de tøjklemmer, vi havde, de havde de farver, der skulle bruge. Så der var vi egentlig kommet ind. Jeg har sådan en familie, der er skolelærer. Ja. Var inde og tjekke det. Det var rigtigt nok. At der stod vi som, der kunne man købe det. Tøjklemmer i de rigtige farver. Ja. Så der er mange sjove historier en gang imellem. Men nu skal vi i hvert fald finde nogle af de her tøjklemmer. Altså der kan man så sige, der går de jo så ind og siger, at vi skal bestille 8, men jeg ved ikke, de har bestilt 9 i alt. Hold op, 9 tøjklemmer. 9 pakker med... 9 pakker tøjklemmer. Altså, ja, det er mange. Det er fint nok, fordi... Herude, der har vi jo så noget af vores lag også. Så der har vi sådan lidt af hver herude. Men de tøjklemmer, det er egentlig... Det er dem der? Det er dem her, simpelthen. Men du har lov til at lave det? Ja, hvad har jeg lov til at lave? Det var 9 stykker, siger du? 9 stykker. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Der burde være 9. Sådan. 9 styks. Yep. Det er nemmere at komme til næste gang. Sådan der. Altså, vi har, som I kan se, vi har lidt på lager. Ja, der er meget. Der er meget. Men der findes også meget til camping. Ja, det gør der. Det har jeg da selv fundet ud af i hvert fald. Men det er klart, altså, når man er ude og campere, man finder altid nogle små ting, som man siger, hvorfor har jeg egentlig ikke det? Det er utroligt, hvad der kan være i en campingvogn. Det er utroligt. Skal vi prøve at få pakket en af de ordre her? Jamen, det var nemlig lige det, jeg tænkte. Nu vil jeg lige lægge den her op i. Så vil lige sammen dem her. Fordi dem har jeg sådan nogenlunde, hvordan de skal være nu.
Men det er jo selvfølgelig smart det med at dele det ud, så man ikke skal rende 10 gange efter tøjklemmer for eksempel. Ja. Ikke? Så gør det lidt nemmere. Det gør meget nemmere. Det er, at vi bruger genbrugspap. Ja. Så alt det, vi får hjem i papkasser, alle de papkasser, vi kan bruge, dem bruger vi igen. Ja, fornuftigt. Ja. Det er også godt bedst for miljøet. Jamen, det er nemlig. Og så er der jo lidt overskud. Der er lidt overskud, og det er lidt forskelligt, fordi man kan godt vælge at skære papkassen til. Okay, det tager da også ret lang tid, gør det ikke? Jo, men det tager jo også tid. Så jeg kan nu gøre sådan der, så er det bedre. Hvis jeg tager 2 herude, så kunne det ikke den vej, så er det kun ikke den ene ende, vi skal have noget fyld her. Sådan her. Og så skal vi lige have. Og så har I vel noget tape, ja? Ja. Sådan en må jeg prøve. Det får du lov til. Se om jeg kan finde ud af det. Er det den her vej? Ja. Og så bare her? Ja. Og så kører jeg den bare henad her? Yep. Jeg har aldrig prøvet sådan en før. Og så egentlig bare køre hele vejen rundt om. Okay. Og nu kommer jeg lidt for langt her. Så stopper den bare der. Så gør jeg sådan der. Jeps. Haha. Haps. Nu har vi så pakket den. Men for at den kan komme ud til kunden, så skal den ligesom have en label på. Ja, det vil en god idé. Ja, det kan jeg se. Det sker der noget her. Og den skal så klistres på? Den klistrer vi her på. Ja. Hvad med sådan nogle som gamle mærker? Sådan noget? Det betyder ikke noget? I det her tilfælde, der klistrer vi henover. Vi simpelthen bare lægger, vi gør sådan det gamle adressemærker og sådan noget, så som hovedregel, så er de væk. Okay, så piller man krasser med for dem af så godt som muligt. Så sætter jeg da den på der. Så. Og meget. Så har vi sådan noget som det her. Ja. En lille labels med transportskader og sådan nogle ting. Der står nogle få ting, hvis der er et eller andet. Ja. Og den sætter vi egentlig også på... På pakken her. Ja. Så hvis der skulle være et eller andet. Ja. Cool. Nu har vi så den meste af pakken, den er lavet af det hele. Men der er en enkelt ting, vi skal lave mere. Det er, at som du lader mærke til, vi lader ikke nogen fakturer i pakken. Nej. Det er simpelthen, for alle vores fakturer kører via e-mail. Dels for at spare papir, men de fleste mennesker har e-mail af. Og for at handle på hjemmesiden, der skal du egentlig også taste din e-mailadresse ind. Så der går vi ind og bare siger OK til det. Så går den ind og finder den skal finde. Og så er den på vej til kunden. Så. Og hvad gør jeg så med den her nu? Jamen, vi bruger Post Danmark som hovedtransportør, kan man sige, og danske fragtmænd. Og der har vi jo selvfølgelig postbuer. Ja. Du viser vej. Og I sorterer efter postnummer, kan jeg se. Øst og ligesom vest. på postkontoret. Ja. Så den her må sgu i herover. Jo. 5471, det er der. Det er der. Og inde ligger det, er det sådan bestemt, om I lægger, hvad I lægger ved siden? Nej, vi lægger den bare i til at starte med, fordi kan vi se, når vi kommer hen i løbet af dagen, at så piller vi den så hurtigt ud igen, og så stavler lidt. Fordi jo flere pakker vi kan få med et postbur, jo bedre er det. Ja, det er klart. At det kan være der. Så. Også fordi, hvis det er tunge ting, der kommer til sidst, det er mange gange det, man tager til sidst, jamen, så skal vi have de små, lette pakker ud, så vi kan få de tunge bunden og det andet ud. Ja. Så. Der fik vi jo klaret det. Ja. Fra modtagelse, ordren og helt til pakningen. Ja. Så er der egentlig kun posten, der vi mangler at komme hen pakker.